Dag, jeg hedder Mathias Tesfaye. Jeg er politiker fra Socialdemokraterne, og så har jeg skrevet den her bog, Kloge Hænder, et forsvar for håndværk og faglighed. Den handler om, at hænderne er lige så kloge som hovedet, og det er det, I skal bevise for os nu, og forsvare de rød-hvide farver til VM. Jeg ønsker jer alt muligt held og lykke, og ring gerne, hvis I kommer hjem med en medalje. Det skal sgu fejres.